He starts session. So what's up? Det er den der. Åh, oh, den er der! Den er der! Den er der! Slenderman eller Survivor? Survivors! Okay. Man får så stor chok første gang den kommer, det er ikke, at man stort set bliver larmet og ikke kan komme væk, når hvis han laver det der skrig. Skal du til bitch? Jeg har stadig ikke fundet noget andet end skov. Er det en mur? Nej, jeg tror jeg fandt den der bane. Jeg tror ikke, det er en god ting at finde enden af banen. Jeg skal da også have lavet Slenderman til om dagen. Jeg har hørt noget, hvis det er, man spiller Slenderman, ikke? Ja. Så og man vinder. Slutningen er, at han alligevel kommer op og tager en. Men at man så vågner op, som om det har været en drøm. Der er ikke noget, der kan røre mig. Når du så vil tænde og slukke lykken. Er der noget derovre? Hvad er det? Hvor godt synes du det går? Jeg går bare rundt, jeg har ikke set den over. Jeg spiller med Demia i dag.